Oh, hej folkens! Velkommen tilbage til Would You Rather? Det her, det er jo serien, hvor at man skal finde ud af, hvad man helst vil ud af to forskellige muligheder. Så kan man bagefter se, hvor mange procent af de andre, som der har stemt, synes det samme som dig. Lige præcis, og der kan man få nogle sjove muligheder. Der er nogle gange nogle sjove ting, og som regel gælder det altid om en ting, det gælder om at overanalysere. Det gælder om at prøve at se, hvordan at du ligesom kan, hvad kan man sige, ødelægge tingene. I guess man kan gøre det på den måde. Det er ligesom hvordan man kan få det til at slet ikke at være negativt, for eksempel. True. Hvad man ligesom kan få, men jeg synes simpelthen, det der er mindst slemt. Ja, yeah, basically. Men inden vi går i gang, har du så ikke også noget, du vil så tilføje? Så har jeg faktisk noget rigtig cool, jeg vil sige. Jeg vil nemlig sige rigtig mange tak til Theodor Hodersdinesen og til Bertram Andersen for at være mega fan til at ende på kanalen. Super mange tak til jer to. Hvis du også gerne vil blive shoutout på den måde der, ikke? Og du også gerne vil være mega fan, så kan du nemlig klikke på linket nede i bunden i beskrivelsen. Så kan du nemlig finde ud af det. Og jeg er glad for, det dig, der siger Theodor, fordi i starten var jeg ved at så sige Theodor. Theodor? Så tror jeg godt, du siger det. Hej Theodor. Jeg kan faktisk også sige en anden ting. Der kommer meget snart en helt ny trøje, der kun kommer til at blive solgt i en enkelt uge, og megafans får lov til at købe dem først. De får en dags forspring, så de får de første tal. Og en af dem får en farve, som ikke har set før. Mm-hmm. Så har vi sagt nok. Lad os gå i gang. Vil du hellere have et klap for øjet? Altså et klapøje? Wear, du mener, som have et klap for øjet, eller have et trælår? Eller et træben. Basically, hvad for en type pirat vil du jeg være? Jeg vil meget hellere have en klap for øjet. Det vil jeg også. Men fordi der er jo ikke noget at sige, det behøver at være på øjet. Der står jo bare, at du skal have et eyepatch. Ja. Du kan sagtens have eyepatchen på din arm. Det er der ikke nogen, der siger, om det skal være på øjet. Og der står heller ikke noget, du skal være blind. Nå, så, ja. Og det andet, det, men hvis du skal have et træben. Det kan du også bare have i hånden. Oh my god, jeg kan godt lide at læse lige nede i bunden, ikke? Ja. Du behøver sikkert være blind for det. Lige ved at tænke det. Du har ikke, du behøver ikke nødt til at have et ordentligt øje. Du bliver heller ikke nødt til at have din pæklæg. Du skal bare have det med dig. Ja, præcis. Der står faktisk, have et træben. Oh, der står ikke noget, at det skal være på dig. Det er sådan den ærgerlige måde at analysere det på. Okay, hvad hvis vi nu var pirater? Hvad vil så være sejst? Jeg vil sige klap for året. Klap for året. Klap for året, ser meget sejt. Ja, jeg tager. Team Blå er enige. Mm-hmm. Det er vi. Hvad vil du helst have? Ikke kunne mærke smerte overhovedet, eller have ekstremt skrøbelige ben eller knogler. Så vil jeg da gerne have sådan, så jeg faktisk kan gå. Hvis du har ekstremt skrøbelige knogler, så kan du ikke gøre noget som helst. Så er man jo bare en grøntsag. Det altså, ville da være meget oplagt at vælge den blå, så. Er det ikke det? Ja, den blå. Ikke være i stand til at føle smerte, det ville da være mega lækkert. Altså, det kan også være upræst, hvis nu du har skåret dig på et eller andet, og så ligger du bare bløder og alt muligt. No. Eller du har slået dig mega hårdt i maven, og så er du bare sådan lidt, nå, der ikke sker ikke noget. Men smerte gør ondt, ja, og det er ikke rart. Altså, men det er også, det kan også være smart at vide, at man ligesom mærker smertet, ikke? Det er jeg enig i. Men have ekstrem brittle bones. Hvorfor vil du nogensinde have det? Så gør jeg sådan her. Åh nej, jeg brækker sammen i sammen. Åh nej, og så skal du vente 3 dage, og så. Det lyder ikke særlig godt. Det lyder ikke fedt. Vi tager blå. Wow. Det må jeg sige, det må ikke lige være en mest ekspert, would you rather der. Hvem er de 7%, der valgte den? Okay, hvad vil du helst? Mestre hver eneste programmeringssprog, eller mestre hvert eneste snakkede sprog? Har vi haft den her før? Jeg tror faktisk, vi har haft den før i den sidste episode. Fordi jeg vil sige, programmeringssprog, det er nice nok, men jeg vil hellere kunne snakke. Jeg vil gerne kunne spansk, japansk, koreansk, kinesisk. Jeg vil sige, jeg vil gerne alle sprog. Hvad vil du helst? Kunne lyde som hvem end du har lyst til, eller snakke intet, hvilket som et sprog, du har lyst til? Jeg vil sige, det kunne faktisk være sjovt at kunne lyde som hvem end man har lyst til. Prøv at overveje. Prøv at tænke, hvis du kunne bare lyde som et dyr eller sådan noget. Ja, bare. Det er det. Like, anyone you want. Like, du bogstaveligt talt sådan, like, du kunne lægge stemmer til hvad som helst. Åh, det kunne være sejt. Det kunne være mega sjovt, hvis jeg bare sådan lige ud af ingenting, kunne jeg lige trække en impression op af en eller anden kendt, eller en eller anden. Altså, bare kunne efterligne enhver stemme perfekt. Oh, det kunne være cool. Eller også bare sådan lyden af dyr, eller sådan noget, bare for har at bage. Har du overvejet, hvor meget blackmail det kunne bruges til? Det er bare sådan lidt like, hvis jeg kunne snakke, så kunne jeg bare ringe til nogen, så kunne sige, hej, jeg hedder Samrita. Og så ja, du lyder i hvert fald ikke som mig nu. Hej, jeg hedder Samrita, og hej. Det gør det ikke bedre.
Jeg er ikke god til at få din samme idé. Det er svært. Især ikke med at grine. Man kan sige, at den blå, den er sådan meget for sjov ting, hvorimod den røde er mere praktisk. Ja, men... Tal i hvert fald en sprog, du har lyst til. Den er lidt det samme som, at du kan snakke alle sprog, basically. Den har jeg faktisk mest lyst til. Den, jeg synes, den blå er mere for sjov, hvorimod den røde, den er sådan virkelig sådan praktisk i hverdag. Men hvor tit har du brug for at snakke med alle sprog? Det kunne være der står rart, faktisk ikke kunne... noget, du kan forstå sproget. Der står bare, du snakker det. Så vil jeg nok vælge den blå. Hvis det er sådan, vi tænker, så vil jeg den blå. Jeg ved siger det. Wow, de nævner bare, at de vil snakke som Morgan Freeman. Wow. Wow. Jeg vil gerne blå. Nå, det er der ikke særlig mange, der vil have. Nå, fint. Altså, jeg vil nok også have valgt den røde, faktisk. Okay, for resten af dit liv, hvad vil du helst? Kun blive fotograferet, eller kun blive filmet? Jeg vil helst blive filmet. Jeg vil også helst blive filmet. Ved du hvorfor? Fordi jeg er sindssygt ufotogen. Når jeg er i bevægelse, så er jeg ikke slem. Men lige så snart man pauser mig, så ligner jeg altid en idiot. Så laver vi altid en der... Ja, jeg ligner altid en idiot, når man pauser mig. Jeg er så dårlig til at ligesom at stå stille. Altså, jeg kan kun sige, wow, var der faktisk... Der var faktisk meget 50-50. Lol. Jeg tror også, der er mange andre, der overhovedet ikke kan lide at blive filmet. Altså, som lille kunne jeg ikke lide at blive filmet, men nu er jeg så lidt mere ligeglad, fordi at... jeg er YouTuber. Så nu er det ens hverdag at filme sig selv. Næste! Hvis du kunne se en af de to, hvad ville du helst skulle til? Super Bowl eller World Cup Final? Jeg har næsten lyst til at skippe den her. Jeg har lyst til at skippe den, fordi jeg vil ikke til nogen af dem. Det vil jeg heller ikke. Okay, hvad vil du helst? Konstant have, du ved, rynket tøj? Eller ja, sådan rynket, foldet tøj. Hvad kalder man foldet tøj? Krøllet tøj? Krøllet tøj, ja. Eller aldrig have tandpasta. Jeg vil gerne have krøllet tøj, end ikke have tandpasta. Jeg vil gerne have gode tænder. Jeg vil også gerne have gode tænder. Så du kan selvfølgelig også godt klare dig uden tandpasta. Det er ikke umuligt. Men det er stadig noget, bliver der stadig lidt disgusting. Det er også stadig noget, der hjælper dig med at børste tænder. Jamen, det er også det. Så, altså... Ja, det er også... Og jeg også, hvis dine tænder... Der er også en, der lige skrev hernede. No one cares if your clothes looks a bit old. Hvis din ånde og tænder er dårlige, jamen så held og lykke med at finde venner. Præcis, der er jo ikke nogen venner, der sidder og dømmer dig på, hey, du har faktisk krøllet tøj lige på her, så ja. Det er ikke okay. Nej, det har vi ikke. Nå, okay. Også bare rent sådan, hvad kan man sige, sådan, bare beskytte sine tænder og sådan noget. Like, jeg vil da gerne have, at mine tænder ikke falder ud af munden på mig. Hvad vil du helst? Leve i en verden uden edderkopper, men alle andre insekter på deres nuværende stadie, eller leve i en verden med kun edderkopper, men en 50% forøgelse til deres nuværende mængde? Blå. Jeg kan ikke lide edderkopper. men hvis du tager det, ikke? Ja. Så er der jo bare sindssygt mange insekter med fluer og sådan noget. For der er ikke nogen dejlige edderkopper, der kommer og nakker dem. Ja, det er true. Altså man kan sige, edderkopper er praktiske. Lige meget hvad du vælger der, ikke? Okay, faktisk basically. Begge to dræber alle edderkopper, nærmest. Gør de det? Den blå, den sørger for, at alle fluer og sådan noget, de bliver fucked up. Hoho. Jamen det kommer til at ødelægge det hele med fluer. Det kommer til at sørge for, at der er massevis af fluer og sådan noget. Eller du ved, der er ikke noget, der kommer og jager de ting. Hvorimod i den røde, jamen, kun edderkopper. Skal de så begynde at spise hinanden kun? Altså, så er der ikke noget mad? Altså, der er edderkopper, der spiser hinanden. Ja, det er der. Hundedderkopperne, de spiser tit hannerne, efter de har fået børn. Det er faktisk ret bizarrt. Ja, ikke? Insektverdenen er faktisk virkelig bizarrt. Så flygter mændene, fordi de ved, at de bliver et. Præcis, det er virkelig. Det er også det der med, når hundene så bagefter har fået deres børn, så æder børnene moren sådan lidt. Ja, det er sådan virkelig. Seriøst, jeg synes, insekter er så bizarre. De er bizarre. Altså, jeg ved godt, spændende. Jeg ved godt, edderkopper er ikke insekter, det er krybdyr, men generelt hele den der insektverden, jeg synes, den er så spændende. Fordi det er basically en masse små monstre. Det er det virkelig. Det er mega spændende. Det er virkelig små monstre. Problemet er, den røde, der udrydder du alle insekter i hele verden, det vil ikke være særlig godt. Det vil ikke den være så godt. Blå, der udrydder du alle edderkopper, og det vil så være ikke særlig godt. Det er egentlig, hvad kan man sige, mere toppen af fødekæden, du fjerner. Men jeg kan ikke lide edderkopper. Hvad tør du? Det må være, at man gør det. Fordi begge to dræber alle edderkopperne, men her beholder du så de andre insekter. Og hvis du ikke har insekter overhovedet, det vil ikke være særlig godt. Vel edderkopperne. Tak. Jeg hader edderkopper. Okay, hvad vil du helst? Ikke vide, hvordan man læser? Eller ikke vide, hvordan man skriver? Jeg vil nok, så vil jeg faktisk... Nej, fordi... Den er svær, fordi når man er på internettet, så læser man jo og skriver. Men...
Men det er også det, som en skriver hernede. Kan du ikke bare begynde at lære dig selv om at skrive? Hvis du kun kan skrive, kan du så ikke bare lære? At læse. Hvordan man, eller hvordan, hvis, nu man, ja, hvis du ved, hvad man læser, så ved man, kan man så ikke bare skrive? Så, kan man, så, jo, så lærer så, man jo at skrive. Du lærer det. Begge dele burde du nærmest leve hinanden. Ja, faktisk. Eller altså, hvis du ikke kan læse, hvordan vil du sådan skrive? Ja, præcis. I don't know, det er lidt mærkelig, den der. Den er lidt tricky, men vi valgte i hvert fald det, de fleste valgte. Okay, hvad vil du helst være? En horse jockey, de andre ord, sådan en hesterider? Eller vil du helst være NASCAR driver, sådan en racerkører der? Jeg vil helst være racer. Racerkører. Racerbil. Det lyder sejt. Yes. Jeg vil gerne racerbil. Yes. Oh yeah. Hvad vil du helst? Have en mega fed bil, eller eje... En personlig helikopter. Jeg tror ærligt talt, at din personlige helikopter vil være upraktisk. Er det ikke det? Altså, jeg synes, det fylder meget, og du kan vel ikke bare få lov til at flyve, inden du har lyst til, du skal være nærmest søge tilladelse til det, alt muligt, altså, man kan sige, teknisk set har vi faktisk allerede en blå. Vi har allerede en blå, ikke? Så det er sådan lidt det jo. Vi har jo allerede en blå, så det er jo men lidt... Men også sige, den blå kan man bruge mere i hverdagen, hvor man en helikopter, det er sådan lidt mere en for sjov ting, man kan bruge en gang imellem for at flex for sine venner. Jeg kan heller ikke vide, hvor dyrt det er at flyve i en helikopter. Ja, det tror jeg også. Jeg tror, det er mega dyrt. De må da bruge noget af noget brændstof. Jeg vil tage bilen. Fordi den har vi allerede. Okay, det er sjovt, hvor 50-50 ja, den var. Ja, der er meget 50-50. Hvad vil du helst? Leve i et efterladt bombshelter, det vil sige, man har sådan en bunker, sådan en bombebunker, eller leve et isoleret tårn? Isoleret tårn lyder kedeligt, men praktisk. What? Bunker er ligesom den anden blasen med pars tower, er ligesom Rapunzel, men ingen kommer for besøg eller save dig. Man drar begge steder, du er fanget. Åh, man er fanget begge steder, hvor... Du har din fornødenheder, og du har adgang til Hulu. Ja, det kan vi ikke bruge til endnu i Danmark. Men du har dial-up. Altså, man drar modem. Det kan ikke bruge til mega trist. Og jeg vil gerne se en episode af Robin Samse. Nå, det tager mig en hel dag at downloade den. Åh, modemtiden. Okay, det her, der er nok ikke særlig mange af jer, der er unge nok. Eller gamle nok, eller faktisk i tilfælde. Der er boomer nok til at kunne huske modem. Lad os bare sige, hvis du skulle se de videoer, vi poster her på YouTube og sådan noget der over det, så kan du altså hurtigt forvente, at det vil tage dig i hvert fald 5 timer eller et eller andet for at downloade en enkelt video. Og det, jeg tror faktisk, det er meget generøst. Men... Jeg kan huske, at en gang så hentede vi MapleStory. Det tog os 3 timer. Og det var kun 300 megabyte. Nice. Men anyway, sidespring. Vi skal tage en beslutning. Men det er mere... Begge steder, man kan sige, isoleret tower, der er du isoleret fra folk, hvorimod bombshelter er du ikke isoleret fra folk nødvendigvis. Så vil det ikke være bedre at vælge bombshelter, fordi jeg tror ikke, det ville være fedt, at du isoleret. Jeg tror, jeg vil vælge bombshelter, altså. Altså bunkeren. Men kan vi ikke bare... Hvis du så, i mindste her kan du hoppe ud over tårnet, hvis du er træt af lyd. Kan du ikke rigtig det her? I don't know. Det var svært. Okay, hvad vil du helst? Ikke kunne forstå konceptet af tid, eller ikke kunne konceptet af sex. Men who cares? Ja, præcis. Jamen, er det ikke ligegyldigt, om du forstår konceptet? Det er da lige meget med konceptet. Jeg føler lidt, at din hverdag vil blive rimelig ødelagt, ikke at forstå tid. Det tænker jeg også. Det andet er sådan, at ja, okay, altså, det kan du da godt overleve. Det behøver du da ikke forstå det. Altså, der er bare basic. Wow, folk de sagde mere ja til det, virkelig. hvad vil du helst? Spise hvert eneste måltid med carbonara sauce, eller altså drikke hvert eneste drik mixed with Four Loko? Hvad er Four Loko? Er det sådan en amerikansk drink eller okay, sådan noget? Okay, hvad er Four Loko? Nu bliver vi nødt til at søge efter det, nu er jeg nysgerrig. Four Loko, hvad er det? Det er en drink. Det er en alkoholisk drink af en eller anden art. Jeg aner ikke, hvad det er. Den har jeg aldrig set før. Four Loko. Det kan jeg ikke rigtig sige, hvad er. Men det er i hvert fald alkohol. Det er vist, at man er en alkoholdrink. Altså, så er jeg mere til carbonara sauce. Men prøv at tænk hvis nu, at du bagefter sidder og spiser sådan en kyllingekage, så er der carbonara sauce i den. Men carbonara sauce smager godt. Eller, når jeg er mixed with, jeg vil lige sige det. Hvad hvis det bare har stående siden af, men nej, hvis det er mixed, så er det lidt problem, så har du ikke rigtig noget valgmulighed. Men jeg synes heller ikke, det lyder så godt med det andet, så er du altid drunk. Ja, præcis. Wow, okay, det var også bare var mega svær. 50-50 det her. Ja. Okay, hvad vil du helst? Kunne rejse ved lysets hastighed? Kunne læse andre folks tanker? Lysets hastighed, Det kan også være sjovt at læse folks tanker. Ja, men okay, forstå sådan her. Lysets hastighed inden for jorden betyder det basically, at du kan teleportere. Bortset fra, at du selvfølgelig ikke kan gå igennem en væg. Men det er jo
lyset. Du kan få mulighed for at læse andres tanker. Det er da sejere. Men hvis du kan rejse med lysets hastighed, så kan du bryde fysikkens love også. Det er jeg ligeglad med. Jeg vil læse folks tanker. Men jeg er ligeglad med folks tanker. Så skal jeg er ikke ligeglad med folks tanker. Jeg gider ikke læse en tanke, der siger, ej, min røv, den klør lige nu. Det gider jeg da ikke høre. Det vil jeg gerne. Nej, vil du gerne høre, at folk skal klø sig i røven? Søs, jeg er et nysgerrigt menneske. Jeg vil gerne vide, hvad folk tænker. Til gengæld tror jeg, at jeg vil blive sindssyg, altså høre, hvad folk tænker. Kan du regne ud, hvad jeg tænker lige nu? Nej, det vil jeg gerne vide. Så derfor vil jeg vide det. Jeg tænker, at du er noob. Jeg vil gerne kunne bryde fysikkens love. Det er nice. Skal vi sten, saks, papir den? Papir den? Okay. Sten, saks, papir. Sten, saks, papir. Sten, saks, papir. Se, du kunne være godt at kende og læse mine tanker, hva'? Men så er det godt, at jeg kunne travel med speed of light. Oh my god, wow. Det er da ikke noget popularitetskonkurrens! Hvad vil du helst? Vil du gerne have et kedeligt liv fra nu af? Eller blive genfødt med alle dine, tanker, men du vil være en baby i det modsatte køn? Vil det ikke faktisk være rimelig upraktisk? Så vil du jo altid vel nærmest føle dig som, hvis du i mit tilfælde, vil jeg altid føle mig som en dreng, selvom jeg er en pige. Er det et problem? Ja, det ved jeg ikke, men det vil da være lidt træls. Men vil det ikke være træls at leve et kedeligt liv hele dit liv? Jeg vil sige, hvis jeg lever et kedeligt liv i hele mit liv, så ved jeg ikke, om jeg vil have lyst til altså, at leve. Altså, du ved, det kan jo ikke, hvis du allerede er kedelig i forvejen. Hvad var det? Vi leder et rigtig kedeligt liv. Okay, ej. Jeg vil ikke. For så har man det mindste lidt mere spændende det liv. Det gør være sjovt nok, jeg vil nok sige. Især den der vil være rigtig god, hvis nu man er rigtig gammel i forhånd. Prøv at tænke, hvis nu du faktisk er 50, 65, 60 år gammel, ikke? Så kunne det måske være meget sjovt at lave en restart. Ja, præcis. Gør sådan like, ah, well, I had a good run. Det er basically Roblox, hvor du genføder dig selv. Roblox? Det ved jeg, når man spiller de der simulatorspiller, men så reborner. Og så går det hele meget hurtigere. Hvad vil du helst? Dræbe 100 mennesker eller blive jagtet af 100 mennesker? Altså, hvis det er 100 mennesker, som jeg ikke kender, så vil jeg nok hellere dræbe 100 mennesker. Det ved, survival of the fittest. What? Det er en mega mærkelig sådan spørgsmål. Hvis du bliver jagtet, så kan du dræbe de folk, der jagter dig. Men du kan ikke dræbe nogen uskyldige. Hvis du vil dræbe 100 mennesker, så er der en chance for, at en af dem kan dræbe dig først. Deep? Jeg synes teksten gjorde den mere forvirrende, ja, det gør det virkelig. End det, der stod deroppe. Hvad vil du helst? Dræbe 100 eller blive jagtet 100? Jeg vil sige, det ved jeg ikke. Jeg vil sige, jeg har ikke rigtig lyst til at dræbe nogen. Jeg har ikke lyst til at dræbe noget, men du ved, ens naturlige instinkter vil jo hellere sørge for at overleve. Jeg er ikke. Så dræbe 100 mennesker, I guess. Det er svært, for man har ikke lyst til at dræbe nogen, men man har ikke lyst til at blive jagtet af 100 mennesker, for så tror jeg bare, man bliver væk. Der er faktisk en rigtig god en, jeg har skrevet herinde. Oh. Lige meget hvad, så bliver jeg nødt til at dræbe 100 mennesker. Jeg kan lige så godt myrde dem, som der ikke regner med at blive myrdet. Her der er der 100, der vil myrde dig. Her der skal du myrde 100. Du skal nødt til at myrde de 100. Så det er altid 100 personer, du skal myrde. Ja, faktisk. Det er faktisk en rigtig god en, folk nævnte dernede. Det var en sjov en. Den ødelagde den faktisk rimelig meget. Ja. Hvad vil du helst, leve i Westeros eller Middle Earth? Jeg ved ikke, hvad noget af det er. Nej, det ved jeg ikke. Hvad vil du helst, være berømt i denne tid, i din livstid, eller gå ned i historiebøgerne? Jamen, vi går nok ikke ned i historiebøgerne. Det kunne ellers være sejt, hvis man var i historiebøgerne. Altså, vi er der i nogle skolebøger. Ja, vi er faktisk... Det der er nogle skolebøger, hvor vi er nævnt. Det synes jeg er så mega sejt, at vi faktisk er nævnt ligesom, i skolebøger. Ligesom det er også ligesom bedre, hvis så. Ja, vi er også i et brætspil. Der er Robin Samson også. Det var mega sådan cool. Den der med, like, sådan, hvad hedder den person med sin kæreste? Med sin kæreste som Rita, hvor de... Minecraft-video. Det var på YouTube, sådan noget som sådan... Er det også, de nævner der? Sådan, det var virkelig fedt. Og vi fandt også bare ved et tilfælde. Det var så cool. Altså, det var virkelig bare... Så ved man, at man har opnået noget stort i livet. Du kan også bare sige, hvis du er famous nu, ikke? Mhm. Så er du famous nu, så får du et godt liv, hvis du bare går ned i historiebøgerne. Det er ikke nødvendigvis en god ting. Nej, men kan jo godt være... Altså, der er jo også mange andre slemme typer, som en lille tysker for eksempel. Det er jo ikke fordi, du var berømt, det var mere fordi... Men kan man ikke også være negativ famous? Du ved, hvad famous plejer nu er, fordi du er berømt. Jamen, kan man ikke være berømt for at være berygtet. Noget dumt? Så er du berygtet. Nå ja. Er det ikke det? Men så alle dem, man ikke kan lide på YouTube, de er berygtet. De er ikke berømte.
Så er der godt nok mange, der er der pyre. Ja, præcis. Hvad vil du helst? Miste din foretrækkede tommelfinger? Nå, jeg kan godt lide min tommelfinger. Hvilken min foretrækkede tommelfinger? Nu er den her. Det er nok højre tommelfinger. Højre. Eller miste index og middelfingeren, som andre ord. De her to fingre i din hånd. Den er svær. Jeg vil sige, så vil jeg faktisk måske hellere miste de her to, fordi tommelfingeren, hvis du ikke har en tommelfinger, så kan du næsten ikke noget. Så har du det her tilbage. Ja, så har man... Ja, det her til... Ja. Og så de her to, de vil forsvinde. Ellers... det var også upræcist, hvis du ikke har din tommelfinger, fordi så har du kun det her arbejde med. Præcis. Og tommelfingeren gør ekstremt meget. Den gør mega meget. Så jeg tror heller, jeg vil ofre to fingre. Det eneste, der er på overvejen ting. De her to fingre, det er det, du bruger på din mus. Se. Kan man så ikke bare bruge... Kan man ikke bare 3D-printe nogle nye fingre? Ellers så må man bruge... Det kan man jo egentlig godt. Det her, det vil ikke være muligt. Ellers... Ja, det kan man sagtens. Ellers så bruger vi bare fødderne. Man kan sagtens bruge lillefingeren og ned ringfingeren. Ja, okay. Det kan du sagtens. Det er ikke noget problem. Det er nok sådan en vanesag. Jeg vil i hvert fald... Okay. Jeg har brug for min lange finger for at kommunikere med folk. Well, det kan man også godt kalde det. Jeg har bare tænkt, at tommelfingeren er noget, man næsten ikke kan undvære. Jamen, jeg synes også, den er rimelig vigtig. Især fordi der er direkte en challenge, der hedder ingen tommelfinger challenge. Og den skulle vist være rigtig svær. Okay, hvad vil du helst? Aldrig kunne sidde ned, aldrig kunne stå op. Den er svær. Hvad så, når du skal sove? Men så ligger du jo ned. Skal du stå op og sove? Nej, men så ligger du jo ned. Det er jo en tredje ting. Men... Du kan jo stadig godt sove, så ligger du bare. Du kan bare ikke sidde. Man står jo teknisk set op, når man sidder, når man ligger ned. Ja, du står vandret. Ja, du står vandret. Hvis man ser bort fra det med at sove. Men man kan også sige, at det der med at stå op, det er ikke fordi, det er slemt. Ja, fordi jeg er sådan lidt... Problemet er, at hvis du ikke kan sidde ned, kan du ikke være i en bil. Det er sandt, så planker du jo teknisk set i bilen. Ja, problemet er, begge de der, de ødelægger ens liv. Ja, de gør. Det gør, at der nærmest intet, der fungerer for dig. Fordi også bare, hvis du kun kan stå op, og du bliver træt i benene, så kan du kun ligge ned. Du kan jo ikke sidde ned. Jeg tror ikke, du må ligge ned. Så kun stå op. Jeg ved det faktisk ikke. Ej, den er svær. Derfor synes jeg, så spørger jeg dig ude, folkens. Hvad vil I vælge i den her? Den er faktisk virkelig svær. Jeg tager den der. Okay. Det var også flertallet, der valgte den. Og de sagde, kørestol er altså ikke sjældent. Oh, wow, 10 år siden, virkelig. Hvor er de gamle. Ikke sitting, men du kan næle. Oh my god. Wow. Okay. Dengang internettet var cute. Okay, hvad har vi så her? Hvad er leotard? Hvis der er noget, vi ikke rigtig ved så meget om, så ved jeg ikke, om den er så spændende at tage. Okay, hvad... Det er en... det er basic... Okay. Hvad vil du helst? Vil du have et full body red leotard på din... det er en basically en rød gymnastikdragt. Ja, en rød gymnastik. Ja, faktisk. Det er sådan de der sidder helt tæt og sådan. De der ligner lidt bad, de der badetøj-agtigt noget. Ballerinas ting, agtigt ja, noget. Faktisk. De der sådan de har agtigt sådan. Ja. Ja. Så have det på din bryllupsdag eller have personen du bliver gift med have den på. Ha, Sami, værsgo. Hey, værsgo, søsk. Nej. Værsgo, søsk. Wow, den der, det er faktisk positivt. Den der røde, det er bare så kan du lære det. Altså. Ja. Hey. Og det værste er lige meget, hvad vi valgte, ikke? Hvis du har valgt den der, så skulle vi begge tage den på anyway. Ja, faktisk. Hvad vil du helst? Blive en prins eller prinsesse, eller være en mermaid-man? Altså en havfru nice. Eller havmand? Altså man kan sige en havfru eller havmand. Det lyder sjovt. Så har man da et sjovt talent. Det kunne faktisk være mega fedt at være det. Hvorimod en prins eller prinsesse, så har du bare en krone på hovedet, så bare... Pff, det er det. Men det med en prins og en prinsesse. Også bare det hele taget, du bliver bare jagtet af medierne og sådan noget der. Også. Det lyder nederen. Jeg tror også, man bliver jagtet af medierne, hvis du har en havfru. Jeg synes, det lyder sjovere. Nå, det synes folk ikke lyder sjovt. Det er sådan, at de har ikke lyst til at være under the sea. Under the sea. Hvis når du spiser macaroni og ost, vil du så hellere bruge en ske eller bruge en gaffel. Hvad? Would you rather?
Hvad har du helst brugt? En ske eller en gaffel til at spise makaroni og ost med? Det har da nok den mest casual would you rather spørgsmål, vi har fået i dag. Altså, det værste er, jeg er faktisk enig med det øverste spørgsmål. Jeg kan godt lide stabbe ting. Gaffel. Jeg vil også vælge gaffel. Oh my god, what? Hvad vil du helst? Leve lykkeligt efter... leve lykkeligt til din dags ende med din favorit romance novelle helt, eller leve lykkeligt til din hver dags ende med din favorit tv-skrådstreg film helt. Er den røde? Det andet, det er jo bare sådan noget, din romantiske novelle sådan et noveller var det at læse i skolen, fordi jeg blev tvunget til det. Altså jeg vil gerne redde Sasson Goku. Det kunne være fedt. Så vi tager den. Hvad vil du helst? Leve i et hjemløs shelter med internetadgang? Så er det bedst, at leve i et hjemløs hjem. Ja. Eller leve på et fantastisk hjem, isoleret fra en hvilken som helst yderkontakt. Det lyder nedere. Det lyder trist i længden. Jeg tror, der er du alene. Jeg tror også, den røde den er fed i 2 dage. Ja, der er du alene for resten af dit liv, ikke? Og her, der er det jo sådan et... Der har du internet. I don't know, det lyder nederen begge dele. Ja, homeless shelter lyder også trygt. Okay, det er altså også bare den en, der er 50-50 på der. Den er svær. Hvis du havde intet valg, hvad vil du så helst? Dræbe dig selv, eller få din yngste søskende med i Hunger Games? Wow, så det er basically, vil du gerne dræbe dig selv, eller vil du tage en anden med ned i faldet? Nej, det er basically med dig ikke. Du kan jo næsten være ligeglad. Du er den yngste søskende. Du har ikke en yngre søskende. True. Michael. Nyd dit Hunger Games. det ved jeg ikke. Jeg er ikke nødt at dræbe mig selv, vel? Den er faktisk nederen. Den er faktisk mere henvendt til dig, så. Ja, fordi du kan... Du er sådan, jeg kan også blive nødt til at skrive. Well, jeg er ikke en yngre søskende. Det er jeg heller ikke. Loophole! Yay! Det er loophole for Sammy her. I Hunger Games. Hvad er det? Michael havde sagt det samme, hvis du havde din dræb dig selv, eller få din ældste søskende med i Hunger Games, havde skrækket det samme. Altså, hvem ved, det kan være en fed oplevelse, who knows? Ja, men det er 1 ud af 24 chance for, du lever. Ja, selvfølgelig. Hvad vil du helst leve i verden, doktor? Ja, det, jeg har ikke set noget af det der egentlig. Jeg ved ikke, hvordan man danser Charleston. Kan man ikke søge efter det, fordi Macarena kender vi jo godt. Så hvordan ser den der Charleston-ting ud? Er det ikke den der gamle, er det ikke sådan South Carolina? Jeg tror faktisk, det var sådan en britisk dans. Og det er Macarena. Den kender vi jo godt. Vi kender det, den der. What? Der er ikke jo stiktøjet, guys. Den gik over på den forkerte. Jeg kan forklare. Det er red leotards, guys. Nå, det var fordi, jeg kom til at trykke på linket, så gik den direkte ind. Hvad vil du gerne? Skulle dræbe det dyr, du vil... Dræbe dyret, du skal spise, for vindsmændens kød, du skal spise, eller aldrig spise kød igen? Jeg har ikke noget mod at dræbe dyret. Det har jeg faktisk heller ikke. Det lyder faktisk fedt nok. Jeg gad godt prøve, men jeg er også bare sådan det der... Nu siger jeg gad godt prøve det, men tør jeg, når jeg faktisk har dyret foran mig? Men det er også et dumt spørgsmål. Det er sådan, det er et spørgsmål skrevet af en, som der er sindssygt meget imod kødspiser. I guess. Fordi aldrig spise kød igen, og blive nødt til at dræbe dyret for at spise kødet. Det er det samme! Ja, det er Hvis det du ikke har lyst til at dræbe dyret, så lad være med det! Ja, faktisk! Det er det virkelig dyrt, bare den røde der, aldrig spise kød igen. Hvis du vil have den blå, så har du valgmuligheden senere hen i dit liv for at dræbe dyret og spise kød. Så kan man lige så godt tage den blå! Den totale idiot, den røde der, det er jo bare det samme som at sige, jeg vil ikke engang have evnen til det. Sådan, jeg vil gerne have evnen til det. Ja, det var sådan, jeg vil i det mindste have evnen til det. Hvis du vil gerne have en hamburger, så skal du dræbe koen. Det vil ikke være meget ekstra tid, men du vil være ansvarlig for at tage livet hver gang. Den lyder virkelig som en rigtig... Vegetar, I måske skip den her. Nej, du har lige givet den der vegetar en. Men så du er nødt til at dræbe den. Nej, du kære. Jeg tror, jeg må dræbe på knappen. Nej, det er da ligegyldigt. Who cares? Det er også den der rigtige, når folk skal lave den der med, ej, vidste du godt, at når du spiser det der, ikke, så er der et dyr, der er død. Sådan, ja, og... Ja. Ja, det... Tak, Captain Orbius, du ved, det er ikke groet i en petriskål, det er sådan lidt, altså, det vil selvfølgelig være lækkert, det vil selvfølgelig være smart, hvis du bare kunne gro det i en petriskål, ikke? Men altså... Hey.
Jeg kan lide min kød. Jeg skal have. Ja, jeg kan også godt lide mit kød. Jeg kan også godt lide mine grøntsager. Jeg kan også lide mine grøntsager. Brug for grøntsager. Det er også godt. Lige begge dele. Kontrasten begge dele var. Yes. Hvordan vil du helst dø? Hvad vil du helst? Fryse til døden eller blive kok levende? Der står der bare kok til død. Ja. Ja, det er frysende levende til døden eller kok levende. Eller fryse til døden eller koge til døden. Det er to, der gør ondt, jo. Hypothermia betyder faktisk ofte, når det er hypothermia, som det er det der, når du bliver for kold, der mener jeg faktisk, du faktisk meget hurtigt begynder at ikke at kunne trække, bare begynder at miste bevidstheden. Hvorimod at blive kogt, det må være forfærdeligt. Men jeg tænker, den der går hurtigst, hvad kan det for en være? Du dør faktisk ret hurtigt af at fryse ihjel. Gør man det? Ja, hvis du fryser ihjel, så mister du bare følelsen i din krop. Det ville vel egentlig være rart nok, faktisk. Men problemet er, at det tager lang tid. Men så ville jeg jo ikke være det, men du mister følelsen i din krop, vist. Hvorimod at blive kogt. Jeg ved godt, det kan godt gå stærkt med dig, men det tænker også, det kan også gå stærkt med dig. Nej, der er sat et billede. Ej, ikke tryk på det. Don't. Ja, faktisk sad nok også dem, fordi hvis du nu er kold, så vil du falde i søvn. Fordi sådan, du er kold, og så, jeg tror det er den. Hvorfor føler man i søvn, når man har det koldt? Fordi din krop prøver at gemme på energien. Oh. Der er sådan chili hår på din næse. Der var hårdt. Hvad vil du helst? Være en vampyr, der kan transformere ind til en flammus. Eller være et spøgelse, som kun kan hjemsøge, appliances. Hvad er appliances? Du ved, sådan noget som vaskemaskiner og alt sådan noget der. What? Jeg vil gerne kunne hjemmestyre andre folks computer. Det værste er, prøv at overveje, hvis vi oversætter det her rigtigt. Prøv at tænke, hvis du er en vampyr, der kunne transformere dig ind til et bat. That's cool. Wow. Prøv at tænke på, at vampyr må være nederen, fordi så kan du ikke engang gå udenfor længere. Det er sollys vil skade dig. Hvorimod, altså et spøgelse kan man så sige, at du ikke lever, men til gengæld kan du gå ind i andre alt muligt lort, bare for skræk folk. Jeg tror, man kunne lave de vildeste pranks ved at være sådan en type spøgelse, der bare kan hjemmesøge andres møbler og genstande. Og de fleste vil... Men hvis du er en vampyr, så kan du ikke få hvidløg på din pizza. Du kan jo ikke spise hvidløg, det er din svaghed. Skal vi lave den sidste på denne gang? Let's do it. Det er... Nej, vi spiller ikke football. Okay, her er okay. Min sidste. Hvad vil du helst? Dræb nogen, du hader, og blive fanget? Eller dræb nogen, du elsker, og aldrig blive fanget? Det er bizarrt. Den er bizarre. Vi kunne ikke tænke mig at så dræbe dig, og så er der ingen, der ved noget. Men jeg har heller ikke lyst til at blive fanget og dræbe en, jeg ikke kan lide. Jeg har ikke lyst til nogen af dem. Nej, det har jeg heller ikke. Altså, hvad er straffen for at dræbe personen? Kan det bare være uagtsom manddrab? Nå, du sidder bare og overvejer din straf i stedet. Jamen, det gør jeg lidt, fordi det er den, jeg har ikke lyst til at dræbe. Nogen, man kan lide. Nej, præcis. Nu kan jeg ikke finde på at dræbe Sami. Sådan der. Ja. I det mindste, så dræber du en, du hader. Ja. Især hvis det er nogen, der har været i tæerne i en længere periode. Ja, tæerne i en længere periode. Har du fortrudt det? Nej. Nej, ikke. Det kunne være vildt at være sådan en type morder. Folkens, vi vil sige rigtig mange tak på det vej som med i denne her Would You Rather. Hvis der er andre sjove ting, I gerne vil også prøve her på internettet, så må I med glæde lægge et dejligt kommentar ned i bunden og et stort like. Og ved du hvad? Hvis nu du lige tilfældigvis sidder derude, ikke? Og du hedder... Hvad skal vi sige? Er det Christians tur i dag? Jeg synes, det er Christians tur. Og hvis du ikke er subscribed, så vil jeg sige... Hvad? Hvorfor er du ikke subscribed, Christian? Hey. Eller hvem er Christina? Det kan godt være Christina. Er du heller ikke subscribed? Det er ikke acceptabelt. Ved du hvad? Hvis du må hellere subscribe, eller så bliver det kill somebody you hate and you get caught. Nej. Vi ses rigtig mange tak for et smed. Og ja, bye bye!